Hej Doc, du er min bedste ven. Vil du hænge ud sammen med mig i dag? Desværre, Thomas. Jeg skal på date i dag. Vent, så du forlader din homie? Din eneste bedste ven, Doc? Det er bare kun i dag, Thomas. Jeg har mødt en rigtig sød p-ven på Tinder. Jeg skal fandme på daten, mand. Hvordan ser hun ud? Hun er nok den smukkeste pige, jeg nogensinde har set i mit liv. Hende her, Thomas. Hold op, hun er smuk. Jeg håber, du ikke ved, hun bliver catfished. Bare rolig, Thomas. Vi har snakket i sådan 2 dage nu, og vi skal på date. Okay. Jamen, så må du bare nyde din date, Doc. Okay, før jeg går, så skulle jeg lige se mit ansigt. Ser det godt ud? Ja, det burde imponere hende. Tusind tak, Thomas. Jamen, så er jeg gået nu. Hej. Hej. Nå, vent. Jeg kan møde min næstbedste ven, James. Hej, James. Min næstbedste ven. Hvordan går det? Hej, Thomas. Jamen, det går jo rigtig godt. Tak for det, James. Skal vi hænge ud sammen? Det kan jeg desværre ikke, Thomas. Jeg skal til Las Vegas. Ja, James, du laver bare sjov med mig. Skal vi ikke hænge ud sammen? Jeg tror, du joker bare, gør du ikke? Nixonfister, jeg skal til Las Vegas. Okay. Så må jeg have en god tur, I suppose. Tak for det, Thomas. Jamen, så er jeg bare kørt afsted. Tja, så er det tid til at måske spille noget Final Fantasy 7. Tja, Final Fantasy 7 er et sjovt spil, men det er kedeligt uden Doc eller James, mand. Nu går børn. Jamen, så skal jeg fandme afsted. Jeg ved, hvem det kan være. James? Jamen, det er dig. Jamen, skulle du ikke til Las Vegas? Det skulle jeg, Thomas. Men jeg skal også have nogen, som skal tage min søn. Kan du gøre det? Ja, det kan jeg godt, James. Hvor lang tid egentlig? Jamen, han skal være her herhjemme ved huden i sådan en uge, så kan du godt tage ham med i en uge? Ja, det kan jeg godt, James. Hvor er han henne? Det er rigtigt. Hey, Junior, kom her. Det er min søn. Jamen, rart at møde Junior. Kom ind. Velkommen til mit crib, Junior. Så, hvad vil du gerne gøre, Junior? For det første, Shabab, jeg hedder Jamil, ikke Junior. Min dumme far kommer fra uden for Junior. Det er Jamil. Okay, jeg kan godt kalde uden for Jamil. Wallah, tak for det, bror, mand. Jeg er sulten nu. Jamen, kan du godt spørge, må jeg godt bede om noget mad? Wallah, jeg chopper dig, hvis du bliver ved med at spørge dumme spørgsmål. Giv mig noget mad, mand. Okay, Jamil. Ha' gode manører her. Det her er mit hus, så vi skal have gode manører her. Hvad var det for? Wallah, du spørger dumme spørgsmål. Giv mig noget mad nu. Ja. Okay, jeg skal give dig noget mad nu. Kom ind i køkkenet. Wallah, jeg er sulten, mand. Værsgo, Jamil. Her er en lækker spandauer til dig. Hvad var det for? Wallah, jeg skal ikke spise det der dumme hundemad der. Giv mig nogle chips eller durum eller andet. Okay, jeg ved ikke, hvad det der durum et eller andet lort er. Men jeg skal nok give dig dine dumme chips. Tak for det, Shabab. Okay, her er dine chips. Bare ti stille og bare spis dine dumme chips. Og så skal jeg lige prøve at lige slappe af. Han pisser mig allerede af nu. Hvordan kan James bo med den her lille monster her? Brr, jeg spiser min dumme chips, Shabab. Okay, Jamil, lyt her. Jeg hedder ikke Shabab, jeg hedder Thomas. Thomas. Det er et meget nemt navn, så bare lad være med at kalde mig ud for Shabab. Blå, jeg chopper din far, jeg chopper din mor, jeg chopper din hele dumme stamtræ, mand. Stig stille, du hedder Shabab nu. Shabab, jeg kæder mig. Er du har nogen Playstation et eller andet? Jeg har en Playstation, ja. Men jeg lader ikke spille på den, fordi du er så uhøflig, du er. Wallah, Shabab, jeg skal nok slå dig, hvis du giver mig Playstation, mand. Jeg har den næstbedste ting. Hvad er det, Shabab? Jeg har en Nintendo, så vi kan godt vide at spille noget Nintendo på den. Kan vi gøre det? Wallah, Nintendo er dårlig. Fint nok. Lad os bare spille, mand.
Så Jamil, nu skal vi spille hvad hedder noget Super Smash Bros. Det er en af mine yndlingsspil. Well, hvad fanden Smash Bros. Et eller andet, shabab? Det er bare ved hun et slåskampspil, hvor du er forskellige ved hun gaming karakterer. Så prøv at se her ved hun på skærmen, ved hun hvilken karakter du gerne vil vælge. Jeg kan ikke bestemme mig, men jeg tror, hvis jeg tager ham der Snake. Godt valg, Jamil. Jamen, så tager jeg bare ved hun Cloud. Lad os begynde! Ja, det går godt for mig. Jeg elsker at bruge Cloud. Han er min main. Wallo, det er svært, det der. Kom nu, man. Det går godt for mig her. Hehehe, jeg prøver næsten ikke engang. Prøv at se, hvor god jeg er til det her spil. Wallo, jeg chopper dig, hvis du vil nu, man. Det ser ud til, det går godt for mig. Det ser ud til, at jeg skal vinde. Jeg vandt! Det ser ud til, at jeg vandt. Bare ikke sejt, Jamil. Walla, jeg smør det fjolsen nu! Jamil, du gør det ikke! Walla, jeg gør nu! Vent, Jamil, ikke gør det! Walla, jeg gør! Du smør det fjolsen! Walla, jeg gjorde det, shibab, og jeg gør det igen nu. Du skal nok få fortalt det der! Få en præmie eller et eller andet, bror. Giv mig en præmie, mand. Ved du hvad? Ja, du får en præmie. Kom ind i mit værelse, og så skal du nok få din præmie. Værsgo, Jamil. Her er en lastbil til dig. Bare gå ind i lastbilen, og så får du en bedre præmie. Den er herinde. Wallah, hvor nice, mand. Jeg skal bare lige komme herind. Okay, hvad skal jeg nu gøre? Hasta la vista, Jamil! Så er jeg færdig med ham. Det ser ud til, at jeg er alene i en uge. Det ser ud til, at jeg kan ikke hænge ud sammen med nogen. Imens er jeg ikke sammen med den lille dæmon igen. Hej, Thomas. Kan vi være venner? Skrid med dig, Bruno. Jeg hader Tuckington. Du behøver ikke være så ond, mamma. Okay, så gør jeg bare. Tja, bare tid til at vente nu. One week later. Hej, Thomas. Jeg er tilbage efter Vegas. Jamen, det er godt, James. Tak for det, Thomas. Har du set, hvor Junior er henne? Han tog hjem igen. Virkelig? Fordi jeg bor også jo her, Thomas. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, hvis han bare ville gå i butikken for at måske købe nogle snacks eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Det giver nok mening. Okay, jeg så bare af. Ja. Bare gør det, James. Gør det som, hvor lang tid du har lyst til at gøre det. Bare bliv ved med at gøre det. Ved du hvad? Du skal bare ved hunden være her for evigt. I det her hus. For evigt, James. Hej, Doc. Du var væk en uge. Gik daten godt eller andet? Jeg blev catfish, Thomas. Det gør ondt. Hvad mener du med, at det gør ondt? Doc. Hvad er der sket med dig, Doc?